Det var en mørk og kold. Jeg tror ikke, det var så tæt på. Nu har vi fandme kørt næsten 2 timer, fordi at mig og William, vi skal både på hotelophold i aften og sove over. Vi tager til Klyngøre. The place to be in Denmark. Derinde der ligger Klyngøre Shellfish. Ham skal ud og fange østers med i morgen på en af de her både her. Men inden det, så har vi altså... vi har jo sagt, opfordrer så mange som muligt. Skriv nu til os på salen, hvis vi skal ud og se, hvordan man laver noget lækker fisk. Derinde der ligger Limfjordens Hus. Det er en restaurant og røgeri, og de skrev lige til os. Jakob kommer ikke lige forbi, fordi at, vi er altså mestre i fisk. Og prøv lige se en udsigt. Hold nu kæft. Og prøv lige se et værtshus, der ligger derinde. Hold nu kæft. Vi skal ind og lave, vi skal ind og lave noget lækkert. Prøv lige se en bro. Klyngøre. Hold kæft, det er fedt. Hold kæft, det er en udsigt. Prøv lige se vildt. Ikke sige noget til Mathilde. Hvad fedt om sommeren. Nå, det er der, det foregår. Goddag. Hej, Rasmus. Goddag. Ja, tak. Ja, tak. Er de dukket op? Ja, vi er lige kommet. Kom ind, ja, tak. Jeg overtog januar 2020. Okay. Min kone og jeg, vi har været 10-12 år, 12 år knap i København primært. Ja. Vi kommer egentlig over herovre fra oprindeligt, men vi skulle over her og slå uddannelse, og inden jeg havde set os om, så var jeg blevet kok og medejer af en restaurant derovre. Okay. Fik en håndfuld børn, og da vi ligesom, da de skulle starte i skole, så tænkte vi, ja, skal vi finde ud af, hvor det skal være henne sådan for godt, og der trak det bare lidt i, og så kom hjem igen. Og så var der det her, der stod og manglede en ny forpagter til at tage sig af det. Ja. Limfjordens Hus. Et sted, der er bygget og ejet af et lokalt folkeaktieselskab. Der er godt og vel 100 aktionærer, lokale mennesker, der er gået sammen og smidt en pose penge og sagt, du ved, vi ved godt, vi bor i udkants Danmark, vi er nødt til at gøre et eller andet for, at der skal blive ved med at være noget liv. Okay. Vi bygger sgu en restaurant på havnen. Det gjorde de så for, jeg tror det er 13 års jubilæum, det har nu her til nytår. Det var egentlig bygget lidt mere som værende et selskabslokale med et lille røgeri, og så kunne man leje det til sin konfirmation eller sit bryllup eller en eller anden ting. Inden mig var der sådan en ung gut, der overtog det og havde det i en håndfuld år, og han lykkedes sådan set med at lave en restaurant ud af det. Ja. Og da vi så kom til, så sagde vi, nu skal den have en over nakken, vi vil gerne sådan deroppe, hvor det er sjovt at være gastronomisk. Jeg har selv arbejdet på nogle af de sådan lidt bedre restauranter i København. Og tog et par gutter med mig fra Sjælland, der også har tilknytning til både Thy og Mors og sådan nogle ting, som der også sådan flyttede lidt hjem over. Ja. Og så er vi bare gået all in på at lave en gourmet light restaurant. Men det er også, vi har galopperende travlt, så folk synes om det, vi laver. Ja, det er sammen en flot restaurant. Og det altså har du det ved, placeringsmæssigt er det fuldstændig umuligt det at finde noget vildere. Sådan en sommeraften med blikstille vand, og sælerne ligger og leger, og solnedgangen over Mors og sådan. Altså, det er jo helt magisk. Det er et stort dejligt lokale. Vi har et selskabslokale ovenpå med plads til knap 40 mennesker. Okay. Og vi også kører alakartegæster fredag og lørdag aften. Jamen, så er der plads nok. Der er nemlig plads nok. Så har vi en lille fiskebutik herude ved siden af. Marginal i forhold til, hvad I er vant til at kigge på. Men vi prøver lidt at stå og knalde... altså primært røgvarer, laks, makrel og muslinger og ting og sager sådan noget afsted. Ja. Det hører meget sommersæsonen til, men vi vil rigtig gerne sørge for at være her i hvert fald som minimum hver weekend for sådan de lokale, de kan komme ned og købe. Bare sådan Klyngøre som navn og brand er bare kendt for at være en fiskerby, det er jo utroligt. Du kan nærmest ikke drive færds fisk op i kommunen, altså. Nej. Så det prøver vi at slå et slag for, men det er en hård kamp. Det er det, især på den her tid over. Ja, det kan jeg godt forstå. Må jeg slukke den i el, så vi kan høre, hvad vi siger. Det er mere fordi, at... Selvfølgelig. Så bliver vi bare... Nej, det har vi ikke råd til. Og så en gammel røgeovn, som vi står og bakser lidt med. Men det er altså det er restauranten, der er vores primære fokus. Det er det, vi er rigtig, rigtig dygtige til, men vi har bare en stor passion for det andet. Så det er sådan en helt hurtig tur. Altså jeg har gjort klar til, at vi kunne lave 2 retter. Er det fra The Man himself? Det er det jo. Det er det jo. Så har han jo... der er jo nogle lokale fiskere her omkring, som der fisker hummer. Det gør Svend ikke så meget ikke selv. Når jeg har brug for, at går over til Svend og henter 30 østers eller 100 østers eller 10 kilo hummer eller sådan noget. Men de har en dejlig start. Ja, det er så fint. Og så er det jo sjovt, det der med, altså, vi kan vitterligt se tegnerne, der står lige herude. Ikke? Altså, det er 35 meter fra, hvor gæsterne sidder og spiser. Der sidder de og hiver dem op. Ja, det er fedt. Men det er fantastisk, at der er nogen, der ligger ud til vandet og gør det. Jamen helt sikkert. Altså, du kommer fra mange steder hen, hvor det... Altså, det er sgu ikke for... Det er også det, der fungerer for mange, men det er sgu for mig et filet af pommes frites. Fuldstændig. Altså. Fuldstændig. Og, men det er jo også en kamp, at nu vil sige sådan... Nu er jeg selv fra egen, så jeg må godt sige det, men sådan det der med, at folk skal sgu lære at spise hummer, de skal lære at spise østers. Vi får bare stiv pipe, når vi får sådan noget der i hænder. Det er jo fuldstændig fantastisk. Så dem tænkte jeg, at de skulle have lavet livet i dag. Jamen det kunne da godt være, at vi bare lige skulle have et lille glas, og så... Jamen, hvad er kold? Altså, kold øl siger jeg aldrig nej tak. Og prøv at høre, der er både Thy Classic og Øko Humle på fad. Vores, den hummerservering, vi skal lave, den har vi lige skiftet væk fra i sidste uge. Det er ristet hummer,
med sådan en blanketsauce lavet på hønsefond, og så wangshun. Så er det her altså direkte oversat gul vin. Det er altså i bund og grund er det egentlig hvidvin, men som de så med vilje overoxiderer, det får 3 år på fad. Så det bliver udsat for sygt meget ilt. Og så får det sådan en, nu skal vi næsten lige have et glas, jo. Ja, det. Så får det sådan meget sådan nogle sherry-noter. Åh, ja, det kan man godt. Det, er sådan, det dufter lidt portvin-agtigt, gør det ikke? Jamen jo, altså hvis du sagde sherry, vil jeg nærmere give dig ret. Altså det smager hjernedødt godt, men det er bare i mad er det bare exceptionelt godt. Og så især sammen med sådan noget svampe og ting og sager. Nu kantarellerne er sådan lige på det sidste nu her. Men nu har jeg trods alt lige fået fat i nogen. Så det bliver vi nødt til lige at... Det skal vi lave noget ud af. Det har virkelig noget kant, og jeg synes, det er sådan, altså kantareller i forvejen sammen med hummer, synes jeg, der er helt klassisk. Hummeren har den der sådan lidt skaldyrssødme, som svampen også kan have. Og der er det her bare en god modvægt. Sådan helt tørt. Ja, det smager godt. Men altså, det starter sådan set nærmest som hvidvin. Det er sjovt, fordi når man dufter, så får man sådan noget dessertvin-agtigt, men det er ikke, ikke derhenne af. Mm-mm. Og det gør, det er jo, altså når det er på fad, det er de her store egetræstønder. Porerne i egetræet, det står jo sådan og åbner og lukker sig i takt med vejret og temperaturen. Så hver gang der ligesom, når det er varmt, så udvider det sig, når det er koldt, så lukker det sig sammen. Hver gang det sker, så fordamper der faktisk en smule af vinen tynde. Så når man starter med en helt fyldt tynde, jamen når der så er gået 3 år, så er måske en halv fyldt tynde tilbage. Okay. Men til gengæld så den halv fyldte tynde, der er tilbage, der er gang i. Det er vildt virkelig. Ja. Det er det samme, man gør med whisky, og det er der, man snakker om the angel share. Altså den andel, der ryger op til englene, det er det, der fordamper. Det er fordi også glæder af. Angel share, ja. Så det er lidt det samme, man gør her. Det laver vi en sauce på. Så med danske sukkermajs, kantareller, citrusurter, og så som sagt den her blanketsauce lavet på wangshun. Men altså, jeg synes, vi skal jo i gang, og vi skal jo starte med at flække nogle hummer. Og jeg ved ikke, om jeg må sætte dig i gang, men kan du ikke finde en gryde i sådan 2 hummers størrelse? Er det sådan en her, ikke? Det er lige præcis den, der jeg havde været. Vil du have noget i? Ja, jeg vil gerne have noget vand i. Altså, jeg er meget til hummer, når vi koger hummer. Jeg blancherer sådan set altid hummer. Så det er bullerkogende vand i 1-2 minutter. Så piller jeg dem ud af skallen, og så vil jeg gerne stege dem færdigt. Hvis vi koger dem færdigt, så steger jeg på dem bagefter, så får vi lidt en overtilvædning på dem. Der skal bare vand 2/3 op. Så slår jeg nogle ihjel herovre imens. Vores kok, han kan jo godt lide at... Vores kok, han er lidt pervers, så han kan godt lide at smide dem ind i ovnen på 100 grader, så de får en lang og stille død. Ej, så skal man være lidt sadistisk. Ja, lige præcis. Ja. Der er jeg lidt mere human. Ja. Jeg arbejdede engang sammen med en kokkeelev, da vi sad til personalemaden og snakkede om det her med hummer, når man slår dem ihjel og sådan noget. Der var en, der nævnte, at de mente, at hvis man kogte en hummer levende, og der var en hund i lokalet, det ved jeg ikke, hvorfor der skulle være, der var det, så ville hunden gå helt amok, fordi at hummeren skriger, når den kommer i vandet, men den skriger ligesom på et niveau, vi ikke kan høre. Så hunden ikke kan høre. Ja, okay. Så gik der en uge, så kom hun, og jeg tror, hun har hørt den der samtale med et halvt øre, fordi der gik en uges tid, så kom hun på arbejde. Så begyndte hun at snakke om, at hendes mor, de har købt en hummer i går, fordi de skulle hygge sig og forkæle sig sådan noget, men de har fandme ikke tur at spise den, fordi det kogte den, så den ikke sagt en lyd. Så de troede, det var en dårlig hummer. De troede, den var død. Eller sådan på forhånd. Og det er lidt forstået som om, at det var mennesker, der også kunne høre det. Det ville være uhumant, hvis du bare ville have sådan en skrigende hummer der, så snart den ramte boblen. Altså, jeg ville jo have sådan en eksorcist-tanker, hvis jeg smed en hummer i kogende vand, og Carsten, vores lille hund, derhjemme, han bare begyndte at løbe rundt og købe. De fik bare lidt hak ned igennem. De fik en hak ned igennem krydset der, og så blev de skilt ad i klør og hale. Og det er egentlig primært, fordi jeg synes jo ikke helt, der er samme kogetid på halerne i forhold til klørene. Klørene vil gerne have lidt mere, og nu vil vi som sagt, vi vil gerne stege på dem bagefter. Så jeg vil egentlig bare gerne lige koge dem så lidt, at jeg kan frigøre skallen, og så egentlig stadigvæk have en rå kerne og stege videre på den. Og der plejer nu bliver det lidt sadistisk trods alt, fordi jeg plejer sgu lige at stikke en ske i røven på dem. Så kan de sådan, den vil jo gerne, den har jo nerver, den vil gerne krølle sig sammen, hvis sådan den rammer det kogende vand. Hvis du lige kører en ske op igennem her, så får du en flot lige hale, så får vi sådan et helt flot stykke lige hummerkød, vi kan stege på. For nu har jeg jo snydt lidt, det er det, man gør i sådan noget tv-køkken. Ja, men det... Lad mig fortælle. Altså en blanketsauce, en fransk sauce, og under navnet blanket, der står det ligesom, at det er en ægte sauce. Altså det vil sige, der er æg og smør i, men også fond. Så i modsætning til for eksempel en hollandaise, der bare består af æg og noget syre og noget salt med smeltet smør i, så er der også hønsefond i den her. Okay. Den vil typisk være lidt tyndere og lidt sværere at have med at gøre. Nu lavede jeg den i går og kølede den ned til i dag, så derfor sådan stod jeg skillet en lille smule. Ja. Men hvis nu jeg tager mig lidt sammen og pisker den op, giver den noget varme under omrøringen her, så plejer det godt at lykkes at få den til at samle sig igen. Altså det vil sige, at man kan godt lave sådan en inden. Kan man godt gøre det på en hollandaise og sådan noget også? Lave den inden og så bare sådan? Hollandaisen er svær. Ja. Blanketten er nemmere, fordi der er lidt mere væske i. Altså okay. Hvis du læser kokkebogen, den har jeg heldigvis aldrig læst, men der står, hvis du ikke må. Men det kan jo så komme mig til gode. Ja, lige præcis. Ja. Ja, så kan du modbevise kokkebogen. Ja. Lige præcis. Det sætter jeg en stor dyd i, når jeg kan få lov til. Og ellers er det ikke værende, at det er en æggeblommerens dagblender, så har vi en sauce igen. Hvor mange siger du, jeg er i køkkenet? Normalt 3? Ja, sådan en travlt weekenddag, der er vi 4. Vi er 5 kokke ansat, og prøver vi at sørge for, at folk kan holde fri weekend en gang imellem. Her i vinterhalvåret har vi kun åbent torsdag til søndag.
og så ellers de, hvad skal man sige, de fire sommermåneder, maj, juni, juli, august, der er vi her hver dag, syv dage. Fuld skrald. Har I åbent om søndagen også? Vi har åbent søndag. Lige inden I kom, der tog de sidste kok hjem for i dag. Om søndag, der har vi sådan en stor frokostbuffet, vi sætter op. Okay. Kæmpe tilløbsstykke. Men netop fordi vi jo har lukket indtil på torsdag. Man siger, vi har vildt mange råvarer i huset, så der ikke fejler noget som helst i dag. Men på torsdag, der er de døde. Så der ryger det hele bare ud. Alt hvad vi har af nu siger jeg selv, kulmule og skinker, altså trøfler sågar. Altså, du ved, det, en ting er, at det er fedt at komme af med, men det er også bare, det er mega fedt som kok at møde ind. Vi møder ind onsdag og begynder at gøre klar, at der, ligesom er, der er ren røv og troligt. Der er ikke et eller andet, der står lige på nippet og skal bruges, eller noget, vi skal tænke over for at spise det personalemad eller et eller andet. Så det kan godt være, at vi ikke tjener noget særligt på søndag, men vi, der er nul råvarer spildt på det. Du kan se allerede nu kommer der lidt varme på. Ja. Nu begynder det faktisk allerede at se godt ud igen. Og det kan godt være, at jeg bare skal stå med ægget her. Med sådan nogle haler der vil jeg jo typisk bare lige give dem 2 minutter. Og så vil jeg feste dem op og smide dem i isvand, så de stadigvæk har lidt en rå kerne. Kløerne vil jeg typisk koge færdig, fordi dem vil vi som regel bruge til måske en hummersalat eller en eller anden ting, hvor vi alligevel steger det og hakker det, måske kører en snack med det eller sådan noget. Så dem vil jeg måske koge 6-8 minutter. Ja, okay. Svend han bliver tosset, hvis vi ødelægger hans hummer. Jeg har 2 minutter på her. Der står en metalskål under bordet der, og der er en istandingmaskine lige her, hvis du lige vil over på modsat side, tror jeg. Svend han sagde, at han glæder sig fucking meget til at komme, fordi så er der endelig nogen, der gad at komme med ud og hjælpe med og, hvad hedder det, og arbejde. Ja. Så jeg glæder mig til i morgen, der skal jeg bare. Jeg tror bare, jeg skal stå og plukke hummer hele dagen. Men det er sjovt, fordi er der is her i, men? Der er is deri, ja, der er ske ovenpå, du bare kan tage med. Jeg har nogle kokke, der har spurgt flere gange om ikke, de må komme med ham ud. Det må de fandme ikke. Så jeg tror, at du skal tage det som et kæmpe kompliment, jeg har fået lov. Du skal nok blive sat i arbejde, det er jeg slet ikke i tvivl om. Det er en ære. Ja, det er det altså. Det er en levende legende, du skal med og fiske ham med. Det er det altså. Og så bare vand i, ikke også? Bare koldt vand i, tak. Der lå en lille hyggelig, værtshus herovre, kunne jeg se, da vi gik forbi. Ja, lige på den anden side. Ja. Det er jo auktionen, hedder det. Nå, det er jo en gammel auktionshal eller hvad? Det ved jeg ikke, om det egentlig har været, og det har det jo nok været i helt gamle dage. Men det hedder auktionen. Det er jo billiardklubben her i byen. Og du, nu må du endelig ikke sige værtshus, for det er det ikke. Nå. Man skal være medlem for at komme ind. Jeg tror, det koster 100 kroner om året, så må du komme der. Ja, okay. Det koster 10 kroner for en øl, koster 20 kroner for en æsk, og hvis du, eller 200 kroner for en æsk, og hvis du køber en æsk, så må alle tage af den. Det er reglerne. Fedt. Der er billigjart hver torsdag efter håndboldtræning. Jeg er absolut medlem. Æresmedlem. Ja, du er æresmedlem. Ej, det er pisse hyggeligt. Altså, vi fik sådan set varmet en sauce her, uden at det gik helt galt. Det lykkedes sgu alligevel. Der er kokkevogn alligevel. Ikke ret. Men den får nu lige en stavblender alligevel, bare lige fordi jeg vil godt lige have den sådan lidt mere skummet, når vi serverer, men det kan vi gøre til den tid. Så vil jeg egentlig gerne sortere nogle kantareller og nogle majs. Som sagt, det er lige slutningen af kantarelsæsonen, men vi har altså en masse på de her kanter. Det her, de er plukket over på fur. Er virkelig generelt godt sted til kantareller. Ja. Svampe generelt, men især kantarellerne. Normalt vil jeg egentlig riste dem rimelig hårdt af, hvis det er den måde, man får den bedste smag på kantareller. Men lige her, der vil jeg gerne sortere dem sammen med majsen, så vil jeg egentlig bare gerne have dem til at svede lidt. De ligesom står bare lige og frigiver væsken, uden rigtig sådan at riste af og blive branket. Ja. På med majsen, så får de lige en klat smør, vender det hele sammen. Kantarellerne har en god sødme, det har majsen virkelig også. Jeg synes jo, at majs, det er jo utroligt, at vi ikke spiser mere majs. Ja, det smager hjernedødt godt. Og rigtig majs. Altså. Rigtig majs, ja. Lige præcis. Det hele skal ikke være baby majs og små majs og turneret majs. Og hvis du holder øje med dem, så finder jeg en smørklat. Jeg bliver så nervøs, når jeg er sammen med professionelle mennesker. Sådan en der. Nu vil vi se, apropos saucen deroppe, ikke? Nu står den jo stadigvæk på varmen. Bliver den lidt varm ude i kanterne. Se, det der, den begynder gerne at skille lidt igen. Det er jo det der problemet, når man laver saucer på smør og æggeblommer, det er, at de er også meget temperaturfølelser. Som sagt, nu får den lige den her. Skal jeg gøre noget her? Ja, kan du ikke ryste dem der lidt? Sådan. Og så synes jeg, vi skal smage på den her, om den lige skal have lidt mere af det der Wang Shun. Man nemlig godt mistænkt den for, at den skulle. Jeg tror simpelthen, vi har... Og der brænder man ikke noget alkohol eller noget af på det her. Det synes jeg jo ikke. Nej. Det har jeg aldrig rigtig forstået, hvorfor man egentlig gør. Men altså, om vi får alkohol i retten, eller om vi får det i glasset, det giver det samme. Heller i begge dele, da. Det er sjældent, jeg har hørt om majs, kantareller og hummer. Ja. Men når du siger det nu, så lyder det som en rigtig god kombination. Men jeg tror, sat meget lige her på det. Så må vi se, om du er overbevist. Altså, jeg synes faktisk på mange måder, at hummer og kantareller kan det samme. Fordi jeg synes, de har begge to en naturlig sødme. Og det samme har majsen jo. Altså tilberedte majs får også sådan en let sødme. Det er derfor, det smager så hjernedødt godt med smeltet smør og salt. Så de klæder hinanden, synes jeg, virkelig godt. Og for at det så netop ikke skal blive for sødt i sødt, så er det vigtigt, synes jeg, at saucen har noget kant og noget at byde på. Ja. Og det er også derfor, jeg nu har de her, nu er de godt nok stået ude lidt, så det kan godt være, de ser lidt døde. Citrusurter. Der er citronmelis, og så er der jernurt, altså citronverbena. Og så morgenfrø hjemme fra haven, for det ikke skal være. De har bare parfume og aroma og sådan igen, sådan lige hiver lige det hele lidt i den anden retning. Altså, hvis det lykkes nogenlunde for os, så har vi en hummer her, der sådan er tilberedt 60% færdig eller halvfærdig. Ja.
Den må meget, meget gerne lige have en rå kerne, så den kan tåle at få et skud på panden, uden at dø helt. Men den bliver altså nødt til at lige få lidt varme på, eller sådan så godt som umuligt at pille skallen ud af. Ja, og det er bare, når man arbejder med sådan skaldyr der, så det skal bare ikke have for meget. Nej, og så især, når vi har skaldyr af den her kvalitet, altså ja. Du ved, det vil være så synd. Og I kan netop se det, ikke? Altså du ved, den hvide del, der er jo tilberedt, og den transparente del, der stadigvæk har en rå kerne. Vi åbner den lige op og fjerner, hvad der måtte være af indtarmen tilbage i den. Ja. Og så får den bare et skud på en pande, der sådan er lidt mere end bare lige middelvarm. Og det igen, altså, du kan jo sagtens spise den som den er nu. Vi vil bare gerne lige give den der dimension af noget rest. Så et skud, et minut på en varm pande, så er vi der sådan set. Så er der kærlighed. Så er der simpelthen kærlighed. Og så tror jeg faktisk, inden jeg lige varmer panden helt op, så vil jeg lige finde to tallerkener. Det jeg elsker med fisk, det er, at det er det der med, hvor få råvarer der nogle gange skal til. Helt vildt. Altså, Altså det er så fantastisk. Det får noget, det bare smager konge. Og jeg synes, det er så interessant at arbejde med fisk, fordi jeg synes spændet, både med hvad du kan med det, men også sådan rent smagsmæssigt i sin helhed og i sin naturlige form, fra en rå, saltet røstbætte til et stykke stegt havtaske. Ja, der er jo så langt, det er så bredt et spænd. Du kan lave en fin lille ceviche, eller du kan lave noget røget, plukket kulmuleri. Altså sådan, du ved, det er virkelig et bredt spænd, hvor man kan sige, hvis man er helt, helt grov. Ja. Oksekød, det smager af oksekød. Ja, ja. Så kan det godt være, at mørbrand den er lidt mere mør end en hakkebøf eller sådan noget. Men altså, det er tæt på, det smager det samme det hele. Det er så ked af at sige. Jeg synes, fisk kan uendelig meget mere. Jeg spiser meget gerne oksekød, og jeg spiser også gerne en stor bøf. Men grund af at være ked af, hvis jeg ikke måtte spise fisk længere. Eller skaldyr, altså. Så er det jo også noget, det skal jo selvfølgelig saltes, men det skal jo ikke saltes særlig meget, fordi det har også sådan en naturlig mineralitet, vi gerne vil beholde lidt på den. Det er næsten synd at oversalte. Det er delikate smage, vi ligesom har med at gøre. Jeg laver lige lidt til The Gram. Gør det. Ej, det har jeg godt nok lige fået lov at stå og dø lidt, de her urter her, men det må I lige tænke jer til, at de er helt... Dansk hummer fra Limfjorden. Majs, kantareller og vangshunsauce. Finder jeg lige nu og gafler, så må vi se. Så jeg er klar til at modtage kritik. Ja, lige præcis. Men i hvert fald, den er perfekt, den hummer her. Sådan. Den har stadig lige en lille smule... Ja, og det synes jeg jo godt, det må have. Ja. Især når vi har med så friske råvarer at gøre. Nu så jeg jo selv, den var levende for 2 minutter siden nærmest. Ja. I bund og grund er der jo intet galt i at spise en rå hummer. Smagsmæssigt synes jeg nu, det er fint med det tilvædning på. Men generelt, altså alt fisk må jo godt lige have en snært af lidt glaskar i midten. Heller det end den anden vej. Absolut. Og det er fået for meget. Absolut. Det er godt. Det er jo den helt klassiske, de der folk, der bilder sig selv ind, de ikke kan lide fisk. Det er jo fordi, de som barn har fået serveret... kogt torsk, der bare kogt 2 timer buller, i vand. Buller kogt, ikke? Og altså, vi har jo selv været det hele igennem, hvad enten det har været lever eller laks, der har fået 40 minutter i ovnen. Eller sådan. Det er jo håbløst. Ja, ja, det er jo håbløst. Og det er derfor, folk ikke kan lide fisk. Hvor vores forældres generation har været så bange for salmonella og campylobacter og ting og sager, at vi er bare blevet steril opfodret hele vores liv. Altså, der var ikke noget, der hedder ceviche hjemme i Blistrup, der er ikke, det er helt sikkert. Det er heldigvis ved at komme lidt ud over. Ja, det smager i hvert fald godt. Det er godt. Fungerer det med saucen? Ja, det gør så. Ej, altså alligevel lidt. Du må spise min bil. Ja. Så for dig. Og det er rigtigt, det er det der med, at du har 3 parentes søde elementer, ikke? Og så får du saucen, der er der virkelig... Altså, som kokke snakker man jo lidt om det, der sådan hedder sensorikken i en ret, ikke? Altså, der skal være noget, der hiver i alle retninger. Noget surt og noget sødt og noget salt. Og det samme på konsistensen, og der skal være noget blødt og noget, der knaser og sådan ting. Og der synes jeg selv, de kommer det ret godt rundt. Skal vi prøve at glas hvidvin til? Jeg elsker, når man kommer et sted hen, hvor man får serveret, hvor man får en ske. Mit største ønske, det er at få lov til at åbne en restaurant, der hedder Ske og Skål. Ja, lige præcis. Fordi altså, alt godt mad kan serveres i en skål og spises med en ske. Sådan er det bare. Fuldstændig. Jeg har tit joket med det, at min restaurant nummer 2, den kommer til at ske af skål. Fordi det er bare... Nu blev det altså champagne i stedet for. Jamen, det er fint. Nu har vi lavet en kold servering med makrel. Og altså, makrel er jo virkelig en af min yndlingsfisk. Jeg synes, den... altså, prøv bare at se den. For det første, så er den jo vanvittig smuk. Nærmest sådan helt eksotisk at kigge på. Og når man, så, altså, når man mærker den, det ved du jo alt om. Altså, det er jo bare en torpedo. Ja, jamen, det er det. Det er bare et muskelbund. Man ved selv, når man fanger dem, de ligger bare og spræller som sindssyge. Og så synes jeg bare smagsmæssigt, de har så meget at byde på. De har sådan den der sådan lidt blodige, lidt vildskab. Og det vil vi udnytte lidt i en rå makrelservering. Og det synes jeg jo, jeg skal slå et slag for, at jeg elsker grillet makrel, jeg elsker stegt makrel, jeg elsker røget makrel, men rå makrel, det kan virkelig også noget. Altså, hvis vi har tid til et lille fif, så vil jeg faktisk godt lige vise det. Jamen, selvfølgelig. Fordi altså, makrel er også en af de der fisk, der er fede at filetere, fordi man ligesom kan få lov at være sådan lidt... der er jo kun små ben i den. Nu er det jo sådan lidt, det er faktisk lidt angstprovokerende at stå og filetere fisk ved siden af en... En fiskemand, ikke? Meget flot, den der. Men du kan ligesom få lov til at skære ned igennem benet, det kan jeg godt lide. Jeg tager bugstykket af, så vi bare lige har... Hvad kalder du de ben, jeg har i midten? Nerveben.
Nerveben. Ja. Så lærte jeg også noget i dag. Ja, lige præcis. Ja, får vi skrevet i kokkebogen. Ja. Men det jeg faktisk vil vise, det var lige, hvis man skal spise rå makrel, så skal man lige finde sin laksetank for eksempel, ikke? Så lige hive det her af. Fordi det har, altså, selvom det ikke er sådan en fisk, vi forbinder med at have udpræget skind, så nej, har lige det her lag, ikke? Ja, lige præcis. Og du ved, det her kondom, det er bare ikke sådan super rart at sidde og tykke i rå form. Men nu er den altså virkelig bare til at gå ombord i. Og man doven ligesom mig, så skærer man nervebenene fra, ved bare lige, du ved. Lige præcis. Og er man nu Michelin-kok eller har masser af fritid, så kan man stå og hive dem ud en og en, ikke? Lige netop. Nu gør vi sådan der. Det er nøjagtigt, som jeg vil gøre. Sådan. Det er dejligt. Jamen, det er jeg virkelig glad for. Så laver vi sådan lidt en japansk inspireret ret. Det her, det hedder det hedder ponzu. Soja med citrus, hvis vi skal være sådan helt banal og firkantet. Den har fået yuzu og lime, ingefær og en lille smule ristet sesamolie. Det synes jeg selv. Ja, det smager sammen. Ja, det smager nemlig godt, ja. Og der er virkelig smæk på. Nu må vi hellere lige, har vi to stykker her, vi må hellere lige bruge det hele. Ja, bare lige en lille my salt, fordi sojaen er ret salt i sig selv. Og så synes jeg synes jo det er synd, hvad enten man laver ceviche eller generelt råmarineret fisk, jeg synes jo det er synd at lade det marinere for længe, fordi det skal helt gerne spises så snart du kommer. Du lige på. Præcis. Du vil gerne have konsistensen fra den rå fisk, eller så kunne du lige så godt lade være med at bruge rå fisk. Ja. Så nu finder vi to tallerkener med det samme. Det skal selvfølgelig serveres i dyb tallerken, det siger sig selv. Det er fordi alting der smager godt, det skal serveres i en dyb tallerken og kan spises med en ske. Jeg kan godt se, at du er ved at bygge det her koncept op allerede nu. Ja. Du kan tro. Prøv mig ned og krat. Vi vil gerne have lidt af det der lage der med, fordi det smager dejligt. Den kan sikkert også godt lige trække 7 dråber mere. Så har vi en emulsion. Og det er jo det der røget gær. Nej, hvad var det? Ja, ristet gær. Ristet gær. Altså en emulsion, det er jo sådan set bare et pænt ord for mayonnaise. Men det er en mayonnaise, hvor vi blender. Det er vores surdejsproduktion. Resterne af vores surdejsproduktion, det tørrer vi i ovnen natten over og rister det hårdt af. Så får det sådan en i virkeligheden sådan lidt en animalsk, lidt ostet noter. Det er ret godt til at give noget fedme og noget dybde til sådan nogle retter, der måske kan være meget syrlige og ferske. Man bruger det faktisk, der er nogen, der bruger sådan noget gærflager som sådan noget vegansk, vegetarisk eller vegansk erstatning til ostesauce og. Er der slet ikke ost i det der? Overhovedet ikke. Okay, det synes jeg. Det er mayonnaise med sherry, eddike, citron og ristet surdej. Det er rigtigt, det har virkelig ost. Virkelig. Den skal have lidt fedme til det her syre. Og så fordi vi trods alt er i Danmark og ikke i Japan, og det er oktober måned, så skal vi have nogle æbler. Nu ved jeg ikke, nu skærer vi tern, tror jeg. Heller ikke sådan måske klassisk ceviche tilbehør, men jeg synes ikke, det er ikke en ceviche, vi er ved at lave. Det er sgu noget, det er noget dybere, både både filosofisk, ja, men også smagsmæssigt. Der er vi på et helt andet niveau. Helt andet niveau. Fuldstændig. Det her, det er vild ris. Vildbrun ris. De er bare lige blevet friteret. Dem behøver man ikke at gøre andet ved. Det er bare direkte ned i brandvarm olie. Fæst dem op igen. Lige give dem et lille fint salt. Så har du, jeg bilder mig selv ind, de er sunde, det ved jeg ikke. Det er sundere end popcorn, tror jeg, men smager meget popcorn. Det er dem, man også nogle gange snakker med, eller der er mange, der misforstår dem med larver. Ja, fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Fordi det godt kan ligne lidt. Altså, det er sådan en stående joke her på stedet, når folk spørger, hvad er det der, så siger vi, det er larver, og så går vi. Ja. Og så smider de der lige noget stort spørgsmålstegn. Og det er jo her, det bliver faktisk lidt sjovt nu, fordi jeg husker første gang, vi serverede den her ret. Spis folk, altså, så er det sådan, I har bare lavet sushi. Det er jo tun med soja og wasabi. Altså peberrod, ja. og ris. Så blev jeg sådan lidt, det vidste jeg egentlig ikke rigtigt, om jeg synes det var fedt, eller der var. Nej, lidt irriterende. Det var i hvert fald sushi der. Det var i hvert fald ubevidst, at vi havde gjort det, men fair nok. Jysk sushi. Jeg finder lige noget bestik til os. Også det der med rå makrel, fordi at det meste folk forbinder med en makrel, det er en røget makrel. Ja, totalt. Og en røget makrel smager jo skide godt. Ja. Men det smager så konge godt. En rå makrel. Fuldstændig. Altså, og fuldstændig. Folk er sådan helt sådan, at rå makrel, det kan man ikke spise og sådan noget. Men bare det, at folk ser det på et menukost på en restaurant. Ja. Altså, jo, som du siger, rød makrel eller makrel tomat. Ja, det er det, folk de tror, at en makrel den kan bruges til. Ja. Men altså, den har jo også været noget, inden den er kommet på dåse, trods alt. Ja, lige præcis. Tør vi smage på det? Ja. Den her gang har jeg altså taget bestik med til mig selv også. Jamen, jeg kan godt mærke det på dig, du er vild med den her. Jeg har savnet det lidt. Jeg har sgu savnet det lidt. Det har jeg. Det er sjovt, når man sådan hiver fat i gemmerne på nogle af de ting, man sådan har lavet gennem tiden, så kommer man også lidt i tanke om, hvad man egentlig selv var sådan. Gud, det var fandme fedt. Det var fandme godt, det jeg lavede der. Ja. Det skulle jeg have skrevet ned. Det er rent mirakel, jeg kan huske det, fordi jeg skriver aldrig noget ned. Men den synes jeg selv, vi ramte i røven, den her. Jeg er meget imponeret over den der creme der, du siger, der ikke er ost i den. Men. Ja. Hvad sagde du det her var? Det er bare grillet kål. Det, okay. det er grønkål, det er rød grønkål, bare fordi det skal være åndssvagt. Som der bare grillet helt hårdt af. Masser af olie på en brandvarm pande, så det bare blev kølet ned. Jeg har lige fået en lille smule salt, også fordi det har virkelig. Altså grillet kål har også bare en bitterhed og en umami smag, som altså igen grønkål. Altså prøv at høre, mine forældre er ikke vant til at man kan bruge det til andet end grøn langkål. Nej, men altså i salater, grillet, altså du ved, granulater, alt muligt.
Kål er virkelig en af de ting, der er sådan, vi kan være stolte af i Danmark, ikke? Der er fandme noget smæk på. Det smager fandme godt. Sådan. Så tør jeg også godt af. Ja. Hvor, altså, den konsistens, ja. Det er helt vildt. Mm. Det er jo ligesom sådan en frisk norsk kammusling. Det smelter bare, det er smør. Ja, lige præcis. Ja. Og nu så I det, altså, jo, det kan godt være, jeg brugte en kniv før, men det tager jo ikke 5 sekunder at skære filéen af en makrel. Nej, det selv, gør det selv hvis du er fru Jensen. Ja, lige præcis. Og trække skinnet af med en pincet og, altså... Og den har det der, altså. Der er mange også, når vi tager skinnet af det for folk dernede, ikke? Og så siger, men der er stadig skin på, fordi den har den der flotte farve. Ja, ja. Men det er kun det der lille, som du selv kalder det, kondom, ikke? Og ja. Der sidder på, lige der bare lige skal rives af, så ja. Har du slet ikke noget struktur fra Nej. Det mere. Lige præcis. Ej, det kan virkelig noget. Så skynd dig lige smage, hvis ja. Vi... Nu tror jeg. Det er sindssygt, det der... Det her kræ. Ja. Ja. Den kørte vi faktisk, nu snakker vi om friteret fjordrejer før, den kørte vi faktisk sammen med friteret fjordrejer. Så har vi lavet sådan en lille stor klat af den der gærcreme der, og så har vi lavet sådan en lille fordybning i den med noget, med noget persilleolie, så de sad og dyppede de der rejer i, og det fungerede ja, altså også godt. Det var altså en lang tur, men det hele værd. Prøv at høre, og det her det er ikke engang fordi, at jeg skal noget som helst. I skal tage Limfjordens Hus, tage dig op. Om en ting, bare for at møde Rasmus. Kanon fyr, fantastisk historie. Og hold kæft, hvor laver han fuldstændig mageløst mad. Så Limfjordens Hus, og så kan man jo, hvis man er heldig, lige få en østers ved siden af inde ved Svend. Nu Rasmus han lige ved rydde op, så har han lovet mig, at vi skal over på værtshuset og spille et billiard. Ja tak. Det er helt mørk. Han er fuldstændig. Og så er det også slut.